Overvejer du også at skifte matematikportal? Eller skal du lige høre om vores nyeste funktion til Træn Løs, der rykker vores træningsstil op på et helt nyt niveau? Vi oplever lige nu en stigende interesse for SkoleDu, der på nuværende tidspunkt bruges af ca. 60% af landets folkeskoleelever. Som tidligere matematiklærer ved vi godt, at det er en travl hverdag med rigtig mange opgaver kan være rart at have adgang til en matematikportal, som kan bruges på mange forskellige måder og dermed dække flere behov. Det får du med SkoleDu, der med udgangspunkt i den nyeste matematikdidaktiske viden og forskning inden for emner som regnestrategier og talforståelse samt undersøgende matematik, giver dig en fagportal, hvor du finder visuelt og interaktivt materiale, du kan bruge i undervisningen. En adaptiv træningsdel, hvor dine elever kan træne emner, som du vælger. Og også en prøvedel, hvor du finder færdighedsprøver og naturligvis nogle mundtlige prøveoplæg, du kan bruge til sommer. Det hele er samlet ét sted i ét abonnement. Jeg glæder mig til at se jer til min præsentation af SkoleDu i forbindelse med Lærerfest. Vi ses!